Hej. alle Sammen. I dag skal vi lave Gæt en YouTuber, og det går ud på, at man har et stykke papir, og så skal man kigge på det, og så skal man parodere den, mens de andre to, de gætter, og så får man point, hvis man gætter den. Godt, skal jeg bare starte? Yes. Jeg starter, jeg trækker lige en god en. Okay, jeg håber ikke, det er god. Okay. Det står på skærmen, hvad det er. Ja, okay. Yes. Hvordan skal man lave den? Hej, vi skal danse til VM. Hot YouTube. Ja. Ja. Okay, så Malle fik et point. Og det går sådan, at jeg trækker, hun trækker, og Jule trækker. Okay. Okay. Åh nej. Okay, den her ved jeg godt. Okay. Ja. Velkommen. Alexander Husum. Ja. Okay, så fik jeg et point. Til den Altså, her du video. skal trække. Godt. Så bare nogen, der har en alt for stor hånd eller sådan noget. Man kan ikke komme ned i glasset. Okay. Okay. Hej. Alle. Ludvig. Nej, det er Signe Nå, det Signe kunne det. Helena, er det? Ja. Ja. Jeg tror, du vil gøre sådan noget sådan. Men lige meget. Okay. Så man kan slet ikke se, hvad man gør, fordi der bor. Okay. Og så tager Ja. man benet helt ned. Ej, jeg har benet. Værsgo. Okay, ja. Jeg vidste bare, den valgte, og det ikke var mig. Okay, hej. Nej, hvordan skal man lave den? Hvordan skal jeg lave den her? Hej, i dag der har jeg Max med. Nej, venstre. Ja. Okay, så fik Jule på den. Så der. Åh nej, jeg kan ikke finde ud af det. Jo. Nej. Okay. Okay. Ja, og jeg er altså højere end okay, jeg hende. kan går gå ud med. og finde ud af det her. Okay. Ved du, hvem det er? Ja. Okay, det var lige. Okay, Okay. Hej, i dag har jeg så min mor med, og vi skal så lave skjult kamera på... Morgen Venstre. Ja. Yes. Læg den op. Vi skal måske lade mig kigge inden hun siger, at der ikke er noget på. Papiret, ikke? Og man kan se igennem. Jeg så det så ikke, men altså. Hvad laver Gad du? du ikke have den? Nej, men det var den samme som den der. Ja, men det kunne jo være lige meget, for det vidste vi jo ikke. Jule. Ja, hun er ikke lige sådan helt vildt. Ja. Hun er lidt bims i bokken. Ja, Bims i bokken. ja, kan du bare. Og det er den. Kom så. Okay. Hej alle sammen, og i dag... Nej, mester. Ja. Ja. Den stemme der. Okay. Okay, ja. Yes. Ja. Okay. Lad os se her, hvordan skal jeg tænke der. Hej alle sammen. I dag, der eller mit navn er... Rasmus Brohave? Ja. Nå, det var ham, der gjorde det der. Jeg synes nok, der var en eller anden. Ja. Okay, sådan noget. Så I det? Ej, det håber jeg, I så. Jeg har en idé på, hvad det er. Jeg har ingen idé. Du Det skal er jo Christine Slot. Præcis. Nå, var det Christine Slot? Ja, nå. Det havde jeg ikke gættet. Jeg sagde til. Gjorde du? Ja, til Det sidst. hørte jeg ikke. Nå, men det gjorde jeg, for jeg er klog, ikke? Det er godt. Det er sgu da ikke noget med, at man hørte det, nej. Ej, det er ikke de første gang. Ja. Hvad? De ved ikke, om far ringer. Nå, Det er da ikke mit problem. det er okay. Godt, kom så, Jule. Hej. Rasmus Brohave. Ja. Vi slutter for nu, fordi